Et minut væk. Jeg er der næsten. Jeg er der næsten. Jeg klarede det. Andrea, jeg ved godt, jeg sagde ja til at hjælpe dig med prøven, men jeg forstår ikke, hvorfor det lige skulle være den dag, eksamen starter. Bare rolig, Einstein. Du skal nok klare det. Og som tak har jeg taget studieguff med. Froyos er altså ikke studieguff. Du hjælper mig med fysik, ikke? Materielle tilstande. Bastant, flydende, gas. Det, vi har her, er bastant og flydende. Og hvis vi venter længe nok, bliver det til gas. Og så smager det bare for godt. Super. Kan vi gå i gang med at læse nu? Okay, Andrea. Der står på min checkliste, at vi først skal igennem de her flashcards. Gå flashcards igennem. Check. Og tjek lige det her. Sejt, ikke? Helt ærligt, du bliver nødt til at koncentrere dig. Hvor er mine flashcards blevet af? Andrea, det er min pligt, som din ven at sige, at du bliver nødt til at få læst noget. Olivia, se! Et flyvende æren! Endelig. Andrea, så er vi færdige. Jeg synes faktisk, vi er ret seje til at få læst op til den prøve. Jeg ved ikke rigtigt. Jeg har det, som om vi har glemt noget. Vi er klar. Vi ses derinde. Jeg har det stadig, som om vi har glemt noget. Kommer du ikke? Åh, nej! Olivia! Olivia, se! Jeg trak det spørgsmål, jeg havde læst på, og jeg bestod den! Bestod den! Na, jeg bestod den! Nå, okay, men jeg bestod den altså ikke. Jeg fik det spørgsmål, jeg ikke havde læst op på, fordi du havde lavet det om til en pterodaktyl. Jeg hjalp dig, og jeg var lige ved at dumpe. Det er umuligt. Du er det klogeste menneske, jeg kender. Eller, hvad? Den fikser du hurtigt, ikke? Men det havde jeg jo ikke behøvet, hvis du havde taget din eksamen alvorligt, i stedet for at fjolle rundt. Nå, men jeg tog det faktisk alvorligt. Både mig selv og fysikken. Og jeg bestod jo. Du burde være glad på min vegne. Glad? Glad? Jamen, så danser jeg da lige en glædesdans for dig. Na. Så dan. Er du så glad, eller hvad? Prøver er det værste. Dig! Nu skal du få. Ja, så? Ja! Fantastisk idé, Olivia. Der er altid tid til studieguff. Ved du hvad? Jeg har lært noget i dag. En dårlig karakter er ikke verdens undergang. Jeg klarer det nok. Og selvom det er sjovt at få en god karakter, tja, så var det ikke det værd, hvis vores venskab er gået i stykker. Prøver er vigtige, men det er venner også. Så hvilken tilstand er vores venskab så i, Einstein? Vores venskab er helt sikkert bestandt. Min Froyo er flydende, og meget snart bliver den... Andrea! Det var ikke mig, helt ærligt. Det var ikke sjov.